Mit navn det er Thomas Hansen, og jeg er account manager hos Bentley Systems i Danmark. Jeg holder mig lidt til nogle noter i dag. Jeg fik lige stået der i går, om jeg skulle holde den her præsentation. Jeg har en kollega, som desværre har en lidt svær sygdom i familien, så han bliver nødt til at melde afbud. Det vi har tænkt os at fortælle lidt om, det er selvfølgelig BIM, men også en lille smule om Bentley Systems, fordi at ofte er der mange, der åbner glade øjne op, når vi siger, at vi kommer fra Bentley. Men vi tror oftest, det er bil. Så det er sjovt, når vi ikke siger den sidste del af Bentley Systems. Fordi det er tredje år, hvor jeg er med her, men der kommer stadigvæk mange hen og spørger, hvad det egentlig er, vi laver. Selvom vi har været på markedet. Hvis der er eventuelle spørgsmål, så tænker jeg, hvis I vil notere dem ned, så vi tager dem ude i pausen efterfølgende, også på grund af tidspresset, vi har. Bentley kender I det til meget omkring infrastruktur, og i begrebet infrastruktur, der inkluderer vi alt som sygehus og veje og lyskvalitet og vandforsyninger osv. Bentleys mission er at levere software med intelligent infrastruktur til vedligeholdelse og drift osv. af bygninger. Lidt kort om Bentley. Vi er i dag mere end 3.000 ansatte. Firmaet har været eksisterende siden 1984 og er i mere end 50 lande i dag, og blandt andet i alle de nordiske lande, og en omsætning på over 560 millioner i 2002. Bentley er privatejet, og er derfor ikke tvunget til at offentliggøre årlige resultater og finansiel information, men det vil vi valgt at gøre alligevel, blandt andet af hensyn til vores kunder, så vi kan se, at det er en stor forretning køres. Som sagt, Bentley Systems er ikke så kendt, men I kender alle sammen Autodesk, og målt på architecture, engineering og construction siden, jamen så ligger vi ikke langt fra dem. Finanskrisen kom lige for 5 år siden i 2008, som betød, at vi tabte 10% af omsætningen, men har rullet den igen. Som vi som sagt er i dag på over 550 millioner dollars. Og sammenligner man det med Autodesk, så er det ikke, vi er ikke så små, som vi egentlig lyder som, når man hører på bare navnet. Og desværre er det ikke altid vores produkter, der er kendt under vores navn. Vi har en masse programmer inden for mange forskellige områder, som vi kalder solutions. Det kan være buildings, det kan være power plants, det kan være bridges. Og det er blandt andet hospitaler, lufthavne, skoler, campuses. Vi har vores byggeprogram, der hedder Equity Building Designer. Der er en sammenslutning af flere forskellige af de her programmer. Som et eksempel på en solution, kan man tage vores Bentley Breakout Solution, hvor vi inkluderer de her ting i den solution. Det er en sammenslutning af de programmer, som vi bruger. Det går fra vores program MicroStation til avancerede styreprogrammer som Iron Bridge og Stadig Pro, som er en del af det her. Og det går helt fra design til beregninger til drift og vedligehold. Og målsætningen er, at det skal være kompatibelt helt rundt blandt alle vores programmer. Og filosofien omkring Bentley er, at informationen er den afgørende del, og den har vi valgt at håndtere spillertid, og det vil sige tilgængeligt under hele livscyklusen, og som sagt også under drift og vedligehold.
Vi ønsker at levere integrerede teknologier i forhold til software, hvor muliggør og aktivt udvælge information gennem hele livscyklusen for projektet. Og herudover så leverer vi selvfølgelig konsulenttjenester, undervisning og hvad der skal til for at holde alle parter i projektet op til det. Markedet er gået fra en del år siden at være blot AutoCAD og MicroStation J, som var vores meget tidlige version af MicroStation. Og dengang var det få generelle produkter, som dominerede markedet. Mange troede, at man ville blive enige om et helt fælles format med begrænset tab af information. Det var desværre ikke sådan, for i dag der er sket en hel del siden. Der er rigtig mange aktører med på markedet med forskellige software og forskellige formater. Det ser ikke umiddelbart ud til at blive færre. Tværtimod, der er flere brugere, som ønsker mere specificerende software inden for de snævre områder, der er, som miljø eller handicapindretning og kostestimering og så videre. Og hver leverandør har deres arbejdsgange og formater og funktioner, som alt sammen skal tilpasses. Og den her kender vi vel alle sammen. Det føles som om, der er en stor grå elefant i rummet, der er ingen, der hverken ser, hører eller bemærker sådan. I hvert fald har besluttet sig for ikke at se den. Og den elefant kalder vi inkompatibilitet. Fordi der er nogle helt fantastiske programmer på markedet, og selvfølgelig er det ikke kun Ventesystems, der kan lave dem. Altså, vi er bestemt enige om, at alle programmører og programmer på markedet, de har hver deres. Og desværre så taler de bare ikke altid det samme sprog. Så løsningen på det her problem med den her elefant, det kalder vi interoperabilitet. Og vi siger, at vi kunne prøve at få programmerne til at snakke sammen med eller helt uden tab af information, gerne så lidt som muligt i hvert fald. Og i den baggrund så har Bentley og Autodesk tilbage i 2009 indgået et samarbejde, som er blevet løbende integreret i alle vores programmer, således at det i dag er alle vores 100% af vores programmer er i dag kompatible med Autodesks filformat. Og der vil selvfølgelig altid være mange forskellige formater. Jeg tror aldrig, man når helt til enighed om et enkelt filformat på markedet, og slet ikke med så mange forskellige aktører, der er. Men som nævnt her, Revit, Rhino, Maya, Cycles og så videre, og andre leverandører, der er. Men så har hver deres industri sin egen workflow, og det skal også tillades. Men i bund og grund så er det informationen, som brugerne skaber, der er vigtigere end selve softwaren. Og derfor så er det Bentleys ønske at supportere branchestandarderne, hvor det er muligt, blandt andet med IFC og CCS. Og så generelt gå ind for åbne systemer, så vi kan dele mest muligt. Og så er der BIM, som meget jo handler om i dag, og de seneste år, der er det en forkortelse, der har vækket stor opsigt, og man ikke har komme udenom i branchen. Men hvad lægger man egentlig i forkortelsen i akronymet? I begyndelsen var der egentlig enighed om, at man typisk kaldte det Building Information Model. Og baseret på den antagelse var der mange virksomheder, som mente, at det var værd at investere tid og penge i. Og så til sidst, så kunne man projektere i det. Men meget fokus lå i starten på, at BIM var sådan her en enkelt bygning. Men det har så flyttet sig til, at det ikke var, eller man har kendt, at det ikke var nok med én model. Det var ikke praktisk med de mange forskellige teknologiområder, som man omfattede i en BIM-løsning.
Og derfor så ændrede det sig fra model til modeling, for at gøre plads til alle de områder og nytte af modellen. Og blandt andet er der kommet flere aktører med på banen, som vi kan se her, Bridge, Plant, Growth, Asset, så det ikke kun er building, information modeling, men så meget andet er med. Og man kan i dag bruge building som et verbum, snarere end som noget, der er til en fysisk bygning. Og man kan sige, forklare fordelene ved information modeling. Det er jo blandt andet bedre koordinering og design- og konstruktionsfasen. Det er tidligere opdatere og være opmærksom på potentielle konflikter, kollisioner og andre tvivlsomme løsninger ved hjælp af visualisering og kollisionskontrol. Lavere byggeomkostninger og mere funktionelle og komplicerede bygninger, veje, hospitaler osv. En del af Bentley's opgave her blandt med information modeling, det bliver at knytte behovet for informationsmodeller og integrerede projekter sammen med vores intelligente infrastruktur, som vi så i det store billede af tidligere. Og principperne for denne intelligente infrastruktur sker via, vi ønsker at levere en anvendelig platform, altså genbruger godt for os alle sammen i dag, og det gør vi ved at jeg kommer ikke på lidt senere, at sørge for, at de programmer, vi leverer i dag, er de samme, som kører som platform gennem hele forløbet. Federation, at projekter drives i distribuerede miljøer med forskellige underleverandører, og alle anvender som sagt forskellige programmer. Men vi skal sørge for at have en approach til det hele, så vi ikke mister data i forbindelse med underleverandører i de projekter, vi har. En teknologisk innovation, som vi har her, kalder vi iModels, som kan trække vores filer ud og omvendt hive filer ud af andre programmer og via en iModel. Nu har vi nævnt federated et par gange, som er et engelsk ord, der ikke er så nemt at oversætte til dansk. Men det vi mener med federated versus centralized, jamen I kender nok alle SAP. Det er en gigantisk database, som Bentley også selv anvender med informationer. Ulempen er, at databasen kun bliver større, jo mere information vi putter ind. Og det gør performance og hastighed meget langsomt. Søgefunktioner er langsomme. Federated, som Bentley har valgt at køre imod, det er mere en indekseret og søgeløsning. Lidt ligesom Google anvender. Og ved at bruge den måde i vores